Er du blevet vild til FIFA? Nu har jeg ikke lige spillet. Åh, det er målmand der. Jeg har ikke lige spillet en times tid nu, så vi lige sidder og kører igennem det der. Men jeg er blevet vild med FIFA. Nå. Ja, det er da blevet... det er da fint nok. Altså, jeg er ikke helt håbløs til det, jeg er en prover. Så er det sådan lidt, altså, jeg har jo meget lære. Så det er jo også en fin faktor at gå ind på. Ah, lort. Jeg føler lidt, det jeg vinder på, det er, at hans angreb og hele hans hold, det er bare mega langt op. Der var der godt, at jeg godt kunne se, at jeg begik en lille fejl. Men så var det ligesom, jeg hurtigt fik rettet op på det, ikke godt? Ja. Tak da. Det var selvfølgelig også en fejl, den er. Fremads. Hold op med det. Så det ved jeg faktisk ikke. Altså hvem vandt på B-stream? Oh my god, jeg blokerede det. Hvorfor er... mit offensiv, det er slet ikke godt nok, mand. Jamen, det er ikke ham, du skal spille til. Det går da slet ikke lige efter planen her. Derfor skal du ikke bruge mange penge på mål, men det er dumt. Jamen, er det ikke det? Der er bold imellem, kammerat Bladfjeder. Har du lært at time din skud? Ikke så meget. Hun lort at bruge så mange coins på en målmand. Det kan være, jeg skal få opgraderet mit... finder mit angreb, det er ret godt. Jeg ved måske en forsvarsspiller eller et eller andet. Jeg føler ikke mit angreb, det fejler så meget over, der ikke er så mange deroppe, men det er jo så mere position end, eller mere opstilling end det er så meget andet. Men du skal lade... LOL! Information er meget offensiv, men det virker også. Så køb det lop. Det lop de pop. Han er varm! Kom nu lidt, chat! Ja, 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 ja. Oi. Ja, ja, vi fortsætter bare, chat. Vi er ligeglade. Oi. Oi. Men fuck, er det der ikke? Nice, mm-hmm. Mui. Ej. Ja. Ja, kom nu! Kom nu! Vi er varme, chat. Kom nu lidt. Nej, okay, jeg trykker forkert knap. Det er fint. Nej, nej. Syg. Du er bedre end gennemsnittet. Kom nu lidt. Jeg vil gerne have det lidt ud derfra. Ja. Kan jeg så ikke? Nej, det kan jeg ikke. Nej, det er ikke så godt det her. Nej. Ui, det er meget slemt det der. Stik den til din kanter. Ja, altså jeg føler, at jeg kan rimelig nemt få den igennem hans forsvar, hvis jeg får den derude. Skal lige prøve en gang? Jeg skal bare lige have den derude selvfølgelig. Den der. Ui. Ja, ja. Nej. Det er så lidt galt den der. Det sagde mig godt lavet det der. Nej. Ui. Nej, ikke rigtig, Kruse. Jeg har ikke lavet så meget siden i går. Nu fik jeg til at spille FIFA. Men det var faktisk, fordi jeg prøvede det over ved Astralis. Da jeg spillede mod Mark og Skifter. Og jeg sad og spillede sammen med Ustun. Vi prøvede sådan en kamp. Der følte jeg egentlig, at det gik meget godt. Jeg sådan, okay, det er da meget sjovt det her. Og så er jeg ligesom begyndt at improve nu her. Nu synes jeg bare, det er endnu federe at bare kunne give den gas. Især fordi jeg ved, der er rimelig meget improve på. Jeg lover dig, hvis du spiller noget mere på din kanter for langt ned, så scorer du hver gang. Jamen 100. Ja. Nej, okay. Slap bold der. Nøj. Han kører den også langt op på kanteren der, ham der. Det er også okay at hygge sig på, ikke? Det er da glad for. Nej. Vi falder over det hele. Mand. Team scorer på vores selvmål. Nøj. Ja. Åh, shit. Ja. Nej. Han fucker mig op. Det er lækkert. Nej. Uha. Hvorfor? Jeg prøvede da at finde dig, det virker så ikke umiddelbart. Jamen løgn! Nej! Jeg er glad for. Det var også decent, det spillede efter 11 timer. Ja, ikke? Synes selv, jeg improved meget. Der bliver lidt stress over, hvis det ikke lige helt, hvad jeg skulle gøre. Nej! Ja! Nej! Ærgerligt, mand. Jamen, ham der! Jeg trykker L1 for tidligt. Eller L2. Lol, det var målspark. Meget kost i dit hold. Jamen, det er lidt svært at sige, for jeg har en informspiller, som jeg pakkede nærmest ved et uheld. Det er sådan en, jeg har låst. Jeg har fået en ligesom prime-pak, så jeg har ikke rigtig... Altså, i forhold til det, jeg kan sælge det til, og det, jeg har købt og betalt for det, så er det sådan noget 30-40 eller sådan noget der. Men i forhold til, hvad det er nok realt at være, i forhold til, hvis du skal netop samme spiller, så er det nok... Hvor meget er det? Det er 50 eller sådan noget. 60. 80 nok, hvis du skal have det hele. Ja! Ja! Kom nu! Det er 70.000 uden låst. Ja, okay, så fordi jeg åbner andre spillere måske. Men se kanterne, når du er på hans banehalvdel. Alright. Der var også lige sådan, der er sådan en god langsom opbygning der også. Han skal lade være med ham der. Fucking A, man! Fucking med dig! Oh my god, man. Han fucking løber så hurtigt, man! Anti-Simp FC. Så er det for. Men det er fordi, jeg kunne ikke hedde Simbombard, så jeg hedder Anti-Shrimp. Fordi det er godt meme. Ja, så er det bare væk. Så er det bare igennem. Oh,
Ej. Han har bare mange forsvarsspillere. Jeg ved ikke, om han har trukket mega defensivt, eller hvad han har. Bro! Han skal da være med det der. Jeg ved ikke, hvorfor han hele tiden får bolden. Det går for 77 med din låste spiller. Okay, men så minus man låste spiller, for han er sådan noget 30k værn, ikke det? Man kan vel også bare få ham i non for. Man koster vel ikke så meget. Let's go. 3-2! Det var da, altså han var ikke dårlig ham der. Han står også og finder lidt på mig. Kan din forsvarsspiller tættere på målmanden ved målspark? Målspark mener du, det er ikke noget, ikke? Kontra når din spiller angriber modstandernes mål efter selv at have fået bolden. Ja, okay. Yay! 7. division, kom nu! Shit, jeg sover, nice ven. Du sover i timen, kammerat bladfjeder. Skal du på Dingos FIFA-skole? Det er fandme lige før, ikke? Shhh, allerede 7. division. Du kunne ikke aflevere i går, er det ikke? Jeg kunne godt aflevere, men jeg kunne ikke stikke den. Altså, jeg lærte at stikke den i går. Sådan konceptet med det. Hvorfor ren fransk hold? Jamen, det var et hold, en dude lavede til mig, og det virker fucking godt. I det første FIFA, ikke som sådan. Smoky. Oj. Huawei. Prøv at se på Twitter, eSports Superliga. Hvem er det egentlig, der arrangerer det? Hvem er det, der arrangerer det? Sidder Mark og ser det. Du må godt restreame det, eller hvad? Han satte sig i det, siger han. Dækker vinkler af nu, og så prøver han først at køre på bolden, og kommer ind i... Spiller de i Xbox, den der? Alarmerende. Nu her, så begynder det at blive... Sæt med noget af nogle finder, de laver, og alt muligt spændende. Det skulle da... Havde han ikke Anders ham der fra FC Midtjylland? Beggelund. Det ligner sgu da FIFA Quakes kammerat på en prik. Lasse. Han ligner en eller anden Lasse Beggelund. Han ligner bare fuldstændig en af FIFA Quakes venner, som jeg vi spillede med en gang, tror jeg det var. Jeg kan sgu ikke huske, om han hedder Lasse. Nej, Anders tror jeg. Jeg tror, han hedder Anders. Kæft, jeg gad bare ikke at være et mål bagud i fucking E-Superliga, mand. Det er ham, Jax. Men er det ham? Han er ikke Anders. Kæft, det er altså, det må være ham. Han ligner ham på en prik, jo. Hvad skulle chancen ellers være? Hvad med Quake? Han spiller også stadig FIFA, ikke? Quake og Lasse spiller sammen i Esbjerg. Ah, griner nok. Altså, hvordan er skillgabet i sådan i FIFA? Fordi jeg føler, der er selvfølgelig Anders der, som bare giver den gas. Hvor man bare kan flække alle. Så der var en, der skulle eller i chatten. Køft, den var røvsygt at spille der på konkurrenceplan. Nå, nu løber du ud i kæren for sidste gang. Kommer tror jeg sgu ikke. Ja, det er ikke rigtigt. Men jeg kan se, at kampen var det længere tid end en normal kamp. Ja, han forsøger i år nu at sætte det sidste angreb ind. Gør den også det der Weekend League der? Der er frispark. Ja, ikke frispark. Sindssygt, der bliver fløjt frispark der i øvrigt. Helt vanvittig dommerpræstation. Og der fløjter han sig af. Dommeren bliver også træt af at høre mit brok. Men det der, det var vanvittigt. Der klask. Der frispark på den der. Ej, det var ikke... Og det, nu skal vi også, man skal også kalde spadet for et bad. Det var ikke den mest sindsoprivende kamp. Nej, det var det ikke. Det var ikke sådan en neglebider, hvor vi sidder ikke nogen af dem der... Fuck, mand. Altså, det er intet undmening, men det, på en eller anden måde ser det bare lidt cute ud. Sådan professionel FIFA. Det er bare to knejde, der bare sidder over for hinanden. Og sidder bare og spiller fodbold.